Jeg hedder Flemming Hvidebæk, og jeg har driver i dag Enso Danmark AS, som var det tidligere Stefco, som jeg har overtaget for, ja, det er vel snart 8 år siden. Enso Danmark er jo en virksomhed, der i dag producerer rustfri stål, aluminium, og vi gør en del i kompositter og plastik. Mit samarbejde med Sparekassen Djursland startede jo i overtagelsen af Stefco i sin tid. Det lå lidt i korten, at jeg skulle have Sparekassen Djursland, fordi at det var den gældende bankforbindelse dengang. Og egentlig så kan man jo sige, at det er gået ret godt siden. Sparekassen Djursland er god til hurtig respons. Det er jo blandt andet derfor, jeg er blevet ret glad for at bruge dem som min faste bankforbindelse. Og hurtig respons, det er jo ret vigtigt i den her branche, vi lever i nu, fordi ja, netop nu, hvor vi har haft enorme materialestigninger osv., så har vi altså brug for, som en lille virksomhed, at få lidt mere økonomi en gang imellem, og det er de hurtigt til. Sparekassen Djursland har jo givet mig økonomisk sparring, og der har ikke været langt fra tanke til handling, når det gælder om at få nogle likvider fri. Altså, vi har faktisk ret stor tillid fra banken. Det føler vi selv i hvert fald også. Altså, præcis mit arrangement har jo været et arrangement, som har løbt over mange år. Ikke? Også, så derfor så kender de jo virksomheden. Og det har jo været en stor fordel for mit vedkommende, at de kender virksomheden igennem så mange år. Virksomheden har ændret sig rigtig meget på de sidste 8 år, hvor jeg har drevet virksomheden under min ledelse. Og det har de været hurtigt til at opfange, hvordan det foregår, synes jeg. Vi holder det, vi lover. Ikke? Altså, vi gør det, vi siger, vi gør. Og det kan man godt mærke, at det banken, det reagerer de også på ved at udvise os en ret god tillid, synes jeg. Det er jo en lille bank, så man har jo personligt forhold til faktisk ledelsen i banken også, og det har virkelig været det der har betydet noget for mig, at vi ligesom har kontakt til dem, som sidder på beslutningerne også, ikke? Og det er jo det, som jeg synes, der har været det konkurrencemæssige aspekt for Sparekassen Djursland.